vise vores elever, hvad det er for en højskole, og for at give dem nogle oplevelser hernede. Vi har taget herned med vores teamgymvalgfag og vores Grand Prix, for at lære dem at komme i konkurrence hernede. Det er en ting, og så den anden ting bare at give dem en rigtig stor oplevelse, og give dem udfordring ved at blive undervist af andre instruktører end bare os, som de er vant til. Prøvede vi i går, og det var med stor succes.